de to drenge. Den nye dreng var nemlig stum, ligesom Mikkels mor. Mikkel og Sigurd blev bedste venner. De var altid sammen, i klassen, i skolegården, alle steder. Mikkel havde kræft, og han skulle dø. Og efter 14 dage døde han, og Sigurd græd så meget, at han kunne tale igen. Jeg savner dig, Mikkel, råbte Sigurd for første gang i sit liv, og græd og græd. Og Sigurd græd så meget, fordi Mikkel var hans eneste ven, der kunne forstå ham. De andre børn blev helt stumme ved synet af den grædende Sigurd, der pludselig kunne tale. For første gang vidste de ikke, hvad de skulle sige eller råbe. De manglede ord. Slut.